Hej, jeg er Emil fra Løbeshop.dk, og jeg står her med den nye Saucony Endorphin Pro 3. Det her det er en virkelig, virkelig fed race-sko, som du kan bruge til dine intervaller, til dine races. Saucony har ændret en hel del ved den her sko siden den første udgave. Du får stadigvæk rigtig mange af de samme teknologier, som du kender, men de har alligevel ændret følelsen ret markant på den. Det har de gjort ved at gøre skummet, som stadigvæk er Power & PB, som du kender, blødere. Der er mere af det, og det er spændt op på en måde, så det føles blødere under foden. Det føles også, synes jeg, mere bouncy og hurtigere, så du får mere fart og en blødere fornemmelse. Du har stadigvæk Saucony Speed Roll teknologi, som sådan ligesom hjælper din fod med at rulle gennem din fodafvikling. Og derudover så får du stadigvæk også en carbonplade indeni, som både giver stabilitet og hjælper med fremdrift. Som du kan se, så har Saucony skåret nogle huller i mellemsålen. Det har de gjort for at holde vægten nede, og det fungerer egentlig super godt. Overdelen har de også gjort nogle ting for at holde vægten nede. Jeg kan starte med at se på pløsen. Der har de lavet nogle fine huller, som både giver god åndbarhed, ventilering, men også sørger for, at vægten jo bliver holdt nede. Derudover så er overdelen bare vildt tynd, så du får masser af luft ind til din fod. Men på trods af, at den er så tynd, så synes jeg faktisk, at du får en overdel, der sidder komfortabelt på din fod. Den er blød, og den er faktisk nem at komme i. Så egentlig en super overdel, særligt taget i betragtning af, at den er så tynd, så du kan tydeligt se igennem den. Meget komfortabel og ventilerende. Som sagt, så er Endorphin Pro 3 en utrolig hurtig sko. Den er faktisk også blevet 14 gram lettere, ifølge vores vejninger, end den tidligere udgave. Så hvis du vil have en sindssygt hurtig sko til dine konkurrencer og til din intervalløb, så tag lige og tjek Endorphin Pro 3 ud. Se den inde på løbeshop.dk.